Jeg hedder Kim Røbæk og er skolechef. Vi har en rigtig god vision for vores skole. Vores vision, det er at skabe læring, udvikling og trivsel for alle vores børn og unge til alle tider. Det passer rigtig godt til den folkeskolereform, der træder i kraft her 1.8.2014. Her skal alle vores børn og unge blive så dygtige som muligt. Og vi satser på, at det sker i meget tæt samarbejde med vores nærmiljø. Vi kalder vores projekt for fællesskolen, og det gør vi, fordi vi skal være fælles om den her opgave med at lave god skole. Det skal vi også, fordi vi nu har fokus på læring for vores børn og unge. I den nye skole skal vi nemlig have fokus på læring og resultater. I fællesskolen, der skaber vi en ny læringsforståelse, og den skaber vi på det fundament, vi har i vores entreprenørskabsskole. Vi kalder den også fællesskolen, fordi læring foregår i relationer. Den foregår, når vi er sammen om noget. Det er også derfor, det er vigtigt at tage udgangspunkt i fællesskabet i skolen. Her taler vi meget om inklusion i dag. Den inkluderende tænkning, den ligger netop i fællesskolen. Og derfor behøver vi måske ikke at snakke så meget om inklusion mere, men mere om læringsfællesskaber. For heri ligger også opgaven at tage hensyn til den enkeltes muligheder, den enkeltes potentialer, udvikling og læring. Medarbejderne og lederne er omdrejningspunktet i det at lave god skole. Så derfor satser vi meget på involvering og medejerskab. Vi satser også på sammenhæng i de dialoger, vi har med vores kommunalbestyrelse, vores forældre, ledere, medarbejdere og elever. Og hermed så får vi skabt den ramme, som sikrer, at vores børn og unge kommer til at mestre deres liv. Og igen med et godt skoleforløb, så bliver de aktive medborgere i vores demokratiske samfund. For det handler fællesskolen nemlig også om.